For lang tid siden, det persiske sultanat. Der var en berømt og ærlig mand ved navn Makran Shah. Kongen plejede at regere Makran Shah med sin. Det blev betragtet som en velsignelse for Raya, fordi han træffer altid beslutninger baseret på retfærdighed og alt. Jeg betragtede ofte en anden smerte som min egen rejser til fjerntliggende områder af hans sultanat. Han rider ikke kun på sin trofaste hest. At kende omstændighederne i Rayas liv. Nyd hellere den smukke natur. Et medlem af dette sultanat kommer også ud for at hente ham, en fattig og gammel kvinde i Sarai-området. En ko levede hele sit liv. Denne ko plejede at strejfe i skoven hele dagen, lang og om aftenen. Den gamle kvinde, der vender hjem, malker den og lægger den på maven. En dag får hun stillet sin sult og tilbringer sit liv. Nogle af kongens soldater kom til hans område.